Og så tror jeg nok, det er på tide, jeg præsenterer aftenens orkester. Det er vores kapelmester, Rasmus Dissing. Vores blæsergruppe og strenge lejer, Jonas Dissing. Vores koncertmester, Lars Nissen. Og så har jeg gemt det bedste til sidst. Vi har med os, og vi føler os rigtig forkælede på grund af det. Vi har med os Palle Hjort. Jeg var lige ved at sige Kron Hjort. Orkestrets lanterne, fyrtårn og den faste, solide bund, Nikolaj Stor på bas. Og her bag ved mig, orkestrets svar på Miraculis. Med tryllestave, cymbaler, pam pam. Tam tam, gong gong. Jesper Elnegård. Og jeg selv er orkesterlederen. Jeg hedder Poul. Og så har vi lagt en plan. I aftenens anledning, der har vi tænkt, at vi vil pakke nogle af de gamle smertefulde sange ind i nogle af de nyere smertefulde sange. Og for at lægge ud med det, så har vi valgt, det var Laus Bengtsson, der i slutningen af 60'erne, altså 1960'erne, han skrev nogle sange, vi kaldte dem for nøgne øjnesange, og det var Beefeaters, og det var Anemonesmil. Thank you.
et rådyrsås, hånd i hånd. Og feen løste dine bånd, kun måne så din stille gråd. Da vi fuglede i den store båd, og du var mig, og jeg var dig. Hele verden gemte sig, kun tiden nærer sig fri. Vi går hjem, mens du smiler. Det var så det, jeg...